Velkommen til min kanal. I dag der har en goodiebox unboxing. Den ser sådan her ud i denne måned. Har en dejlig mintgrøn. Eller jo, turkis. Og står goodiebox ovenpå. Og jeg har faktisk ikke kigget, om der er en digital leaflet i, men det vil jeg tro. Hvis du er ny her på min kanal, så vil jeg sige velkommen, og du er mere end velkommen. Jeg er altid glad for, at der er nye ansigter her. Og hvis du kan lide min video, så kan du jo subscribe, hvis du har lyst til det. Det vil jeg blive rigtig glad for. Kan du lide min video, må du meget gerne smide et like. Jeg får at vide, at jeg lyder sur. Og det er ikke meningen, at jeg lyder sur. Tværtimod. Så jeg har ikke lyst til at lyde sur, fordi jeg beder folk om at smide et like. Det er bare sådan en lille opfordring, det er ikke... Det må man jo selv om, hvad man gør eller ikke gør. Denne måned er The Staycation Box. Og her står, you can always give it 110%. Og der er kun den her. Så vil jeg ikke lige fise ind og hente den her digital leaflet. Jeg tror... Jeg går op på goodiebox, så kan jeg bare hente den der. Goodiebox. Får du også goodiebox, må du gerne skrive ned, hvad du synes om den denne måned. Jeg har jo ikke kigget i den endnu, men det gør vi lige om lidt. Og så siger vi, ja tak, åbn din digitale leaflet. Ja tak. Hvorfor står der det? Der er noget helt galt her. Det var ikke det, den skulle. Nå. Og yes, det blev ikke. Fordi vi kunne godt tænke os at vide, hvad tingene de koster, ikke også? Og så kunne jeg også godt lige tænke os at vide, nå, men det her, det er bla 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 bla. Nå, videre. Her var den. Så fandt jeg den. Det tog også kun et par minutter. Det var lidt øv. Der står. Okay. Ligesom mange af jer blev vores sommerplaner også aflyst. Og i stedet har at drikke cocktails på en tropisk strand, sidder vi derhjemme på sofaen og overvejer, om man overhovedet kan kalde en ferie, når vi jo bare er hjemme. Sagen er den, at vi tit glemmer, at ferie ikke nødvendigvis betyder, at man skal slikke sol på en båd i Middelhavet. Måske er det ens planer ændrer sig, ikke altid en dårlig ting. Kender du ikke følelsen af at have brug for en ferie efter din ferie til at falde ned igen? Gør denne her ferie til den ferie. Fordi den kunne jo også handle om at gøre ting, som du ville ønske, at du havde mere tid til i hverdagen. Men aldrig for noget. Såsom at bruge mere tid på dig selv. Derfor håber vi, at denne måneds Staycation Box kan hjælpe dig med at trække stikket ud og skulderen ned. Gøre ting, som gør dig glad. Og hvis det regner, så brug tid på at blive mester i backgammon. Just kidding. Men helt seriøst, hvis nogen spørger dig, hvad du skal lave denne sommer, burde du svare bare være, jeg bruger mere tid på mig selv. Så skål for at holde ferie på din måde, Team Goodiebox. Så går vi lige ned i den her. Lægger vi lige den her lille flot. Så kan jeg se, den ser sådan her ud. Fin pink og mint. Det kan jeg godt lide. Jeg er jo meget farveglad, som man kan se. Så det kan jeg godt lide. Okay. Det var noget af en ordentlig bøger, den her. Respire. Natural After Sun. 98% ingredient er naturlig. Og det er genbrugsvenlig pakning. Og det er genbrugspakning. Så denne Respire Natural After Sun står til en vejledende udsatspris af 115 kroner, og det er selvfølgelig en full size. Og hvad er en full size? Skal vi se, hvor meget det er? 200 ml. Og en After Sun, den putter man på, når man har været ude i solen, så putter man på, så man ikke bliver solskoldet. Så det behøver jeg vist ikke læse så meget om.
så har vi denne. Mask me up, sleep, oh, sleep over, suitable. Sleep over, suitable, heel mask. Det har jeg aldrig i mit liv før set. Wow, nu bliver jeg orange. Hælemasker. Jeg så godt, der var nogen, der gættede på, at det var hælemasker, vi skulle få, men jeg har bare aldrig selv prøvet dem. Mask me up, full size, 49 kroner. The sweep me off my feet heel mask. Det er officielt sandalvejr. Yay! Men hvis du er ligesom os, så har du været skænket dine fødder særlig meget tanke for. Ikke skænket dine fødder særlig meget tanke før nu. Bare roligt, vi er for at hjælpe dig og tage det bedste med. En hælmaske fra Mask Me Up, der giver dig en silkeblød hæl. Du skal bruge masken i 20 minutter. Lad den gøre sin underværk, mens du sover ved at lade den sidde natten over under sokkerne. Det synes vi, du skal. Så slår fødderne væk under dig. Ja, jamen dog. Det er meget smart. Den kan du faktisk godt lide. Så har vi sådan en her. Ocean Mist Hairspray. Vitamin E. Dem har jeg ikke så gode erfaringer med, de her. Man kan næsten ikke rigtig se, men der står altså Ocean Mist her. Lavish Care Hairspray. Hairspray with natural sea salt for beachy, messy hair look. Vitamin E. Natural sea salt. Så de siger sådan set, der saltvand i. Naturligt saltvand, det er E-vitamin. Normalt er mit hår bliver bare totalt tør af det. Det jeg har prøvet før, men jeg ved selvfølgelig ikke, om det er bare det produkt, jeg har prøvet, der andre gange. Der står til 75 kroner. Og så får du det der beachy hår der. Som lige når du lige været ud badet. Yes. Så har vi sådan en her fra Pace. Silky Kiss Lip Gloss. Den er jeg ret glad for, de her sådan. Den er meget mere nude, end den sådan lige ser ud til. Men det er den faktisk. Nej. Nå. Og det er også en full size til 160 kroner. Simon, har det ikke været full size det hele? Jo, det er full size det hele. Indtil videre der. 160 kroner for den her for Pace. Jeg tror faktisk ikke, den er så voldsom. Ej, jeg tror ikke, den er, når man først får den på. Og en ting mere. Skal vi se her. Øjste væk. Clean. Reserve Scent Parfum Radiant Nectar. Og her er 10 ml i denne her. Lille fætter her. Jeg plejer godt, kan lige clean. Jeg har den i blå og grøn. Så. Og i den her, der står der Reserve Radiant Nectar Eau de Parfum. 850 kroner for 100 ml. Og her er 10 i, så kan du bare dividere ned. Ja. Dividere 850 med 10. For at markere 50 års jubilæet for Earth Day, har Clean gjort også en tjeneste at komme duften af sommer på flaske. Ja, for hvem vil ikke gerne dufte sådan? Og så er det apple, muskum, frø, pear, en nektar. Og musk, den her tror jeg lige, jeg skal have en sniffer til, fordi det lyder, måske jeg siger det meget mandlig. Nå. Oh, hold nu. Hå. Nej, den dufter godt. Åh, oh, den er bedre end de clean, jeg har i forvejen. Den har sådan lidt den der musky, trælugt musky. Men så er der også en masse friske noter. Det første, de slår i, det er det der træmøde. Og så kommer de der blomster nedenunder. Ved du hvad? Det synes jeg faktisk, det var en kæmpe god mask. Skulle jeg ikke lige få regnet ud, hvor meget der var? Mask, hvad snakker om? Så kan jeg overhovedet ikke snakke i dag, det må jeg altså undskylde. Jeg regner lige sammen, hvor meget det er for i boksen, og så kommer jeg tilbage. Lige der. Ja, og regnede det bare lige hurtigt ud i hovedet. Der skulle være for 480, tror jeg det var. Og det er lige knap 500 kroner i den her boks. Og det kan vi godt lide. Det vil rigtig, rigtig godt lide. Alt sammen og full-size produkter, det plejer det faktisk ikke at være. Hvad synes du om din goodiebox, hvis du får en? Eller hvad synes du om, hvis du ikke får en? Hvad synes du så om den, jeg har fået her? Er noget, der kunne tiltale, eller hvordan ser det ud? Jeg smider et link dernede, fordi så kan du få 50% på din første boks, og jeg kan få 50% på min næste boks, så det er 50-50. Så hvis du har lyst til at bruge det, så kan du gøre det.
Og ellers så vil jeg sige til jer alle sammen derude, pas nu rigtig godt på hinanden. Vi har stadigvæk masser af corona, og det, den anden bølge, den er ved at komme hjem alle mulige andre steder i verden. Og vi gider ikke at have den herhjemme, så husk at spritte jeres hænder af. Husk nu at passe på hinanden. Vi skal være gode ved hinanden. Vi skal passe på hinanden. Vi her i Danmark, united, vi kan godt finde ud af at stå sammen, når det kommer dertil. Men ellers må jeg have en rigtig dejlig sommerferie, en dejlig dag, aften, hvor I endnu er henne. Og så håber jeg selvfølgelig, at I kigger med næste gang. Det vil gøre mig rigtig glad. Vi ses snart igen. Husk godt. Jeg elsker jer. Hej.